Jeg har jo påstått Danmark leder med 50 år, Ebbe. Jeg vet ikke om du er enig eller uenig, men jeg er litt spent på å høre hvordan danskerne har greid å Du har i hvert fald sat barren vældig, vældig højt for indlægget mit, så tak for det. Der er jo forventninger, tænker jeg, i forhold til, hvordan er det nu akkurat, at det ser ud. Tak. Og der vil jeg sige jo, at Danmark er kanskje en smule foran, når det handler omkring industriel symbiose, men der er Norge til gengæld langt foran, når det gælder vintersport, skiløb, elbiler, og til tider også håndbold, lidt afhængig af, om det er kvinder eller mænd, vi ser på. Så tag det med et gran salt, og så håber jeg, at det går greit med mit sådan dansk-norske. Mit navn det er Ebbe Lind Christensen, og jeg er her for at snakke lidt omkring danske erfaringer inden for industriel symbiose. Blandt andet de erfaringer, som er gjort i Kalundborg, en by i Danmark, hvor man har jobbet med de her koncepter i mere end 50 år. Men også lidt fra GreenLab Skive, som er et andet eksempel på en symbiose i Danmark. Og husk på, jeg kommer fra et land, hvor det højeste punkt sådan ungefær cirka er 150 meter over havet. Himmelbjerget kalder vi det. Det er ikke det absolut højeste punkt, men det er et af de højeste punkter i Danmark. Så når vi taler omkring global opvarmning, når vi taler omkring begrænsning af CO2, når vi taler omkring synergier i forhold til industriproduktioner, så er det noget, der virkelig betyder noget i Danmark, fordi at havstigninger, som følge af global opvarmning, har en ekstremt stor konsekvens. Yes. Jeg jobber som sagt i COWI. Det er ikke alle, der nødvendigvis her ved, hvem COWI er. Vi er lidt i familie med Nordconsult. Vi holder af at konkurrere både her i Danmark, men også i resten af Europa. Vi jobber med vores kunder i forhold til at skabe en bæredygtig og levedygtig verden, eller som det står her i vores vision, Together we shape a sustainable and livable world. Og derfor så falder temaet omkring industriel symbiose, genbrug af overskudsvarme eller restvarme, det er noget, vi går vældig mye op i, og noget vi tit sætter og har gode diskussioner med kunder og partnere omkring. Jeg skal ikke give en lang historie omkring COVID, det er tiden ikke til, men bare lige ganske kort. Vi har 5 hjemmemarkeder, Danmark og Norge og Sverige, som de 3 største, UK og Nordamerika. Så det er der, vi primært er til stede, og så følger vi vores kunder ud. Hvis der er nogen, der ønsker at gå længere østpå til Asia, Sydkorea eksempelvis, jobbe med offshore vind, jamen der drager vi med vores kunder ud der. Men det er vores hjemmemarked, og vi er ca. 7.500 kollegaer alt i alt, og vi jobber primært inden for 3 markedssegmenter. Det er infrastruktur, altså bro og tunnel, vandledninger osv. Det er bygninger og industri. Det er det område, jeg har ansvaret for her i Norge, inklusive vores arkitektbedrifter, og så er det Renewable Energy. Nok om COWI. Det jeg er her for at snakke lidt om i dag, det er industriel symbiose. Og nu skal jeg ikke bruge lang tid på at definere, vi har snakket mye omkring brug af restvarme. Men når jeg snakker om industriel symbiose i den her kontekst, så handler det jo om en etableret klynge af bedrifter, som lever af hverandre. Det der er restprodukter fra en produktion, og det kan være materialer, det kan være energi, det kan være procesvand osv. Det bliver en ressource ind i næste bedrift. Så man etablerer en klynge af virksomheder, som jobber sammen. Det giver lavere kost, produktionskost, det giver lavere udslip, det giver konkurrencefordele, fordi at de her bedrifter ikke ligger og konkurrerer i det samme marked, men hjælper hverandre til at lykkes godt inden for de områder, de nu hver især jobber i. Hvis vi går det fint med mit danske, I må give besked, hvis jeg skal snakke lidt langsommere. Alright, godt. Hvis vi skal gå lidt tilbage i tid, og nu kommer vi kanskje ind på de der 50 års forspring, og så er jeg ikke sikker på, at vi akkurat har 50 år. Jeg tror jo på, at med den udvikling, der foregår i Norge i øjeblikket, spøler vi 10-15 år frem, så vil det være langt foran det niveau, vi i dag har i Danmark. Men man har jobbet med industriel symbiose i Danmark i mere end 50 år, og det opstod rundt byen Kalundborg, dengang drevet af den oliekrise, som var som følge af krig i Midtøsten, hvor OPEC-landene gik ind og begyndte at bruge olieproduktion som et presmiddel i forhold til at få parterne til at enes. Det ramte jo resten af verden, og i Danmark, hvor man ikke har samme tilgang på produktion af fossil energi, som man har andre steder, der måtte man tænke lidt anderledes. Så der blev indført bilfri søndage, der blev
slukket for gærdebelysningen, belysning i butiksvinduer. Selvom det ikke er lys, der koster mest, så bliver det jo vældig synligt. Man slukkede for lys i gærde- eller butiksvinduer også. Og der blev udgivet artikler og pjecer om, hvordan at man som vanlig husholdning eller forbruger kunne spare lidt på varmen, også passe på kulden. Køleskaber var kommet til Danmark på det tidspunkt også. Der ligger krav i det danske bygningsreglement, altså det, der svarer til TEK 17 her i Norge, omkring isoleringsmateriale, hvordan man måtte isolere boliger for igen at spare på energien. Så mye af de tiltag, vi i dag ser, de stammer fra krisen der i starten af 70-tallet. Og det gav selvfølgelig også et incitament i forhold til, at industrien måtte begynde at tænke lidt anderledes. Man måtte begynde at være lidt opmærksom på, hvordan er det, vi udnytter hver andre. Nu har Danmark jo en geografi, som er vældig, vældig ulik eller anderledes end Norge. Så derfor det her med at etablere bedrifter, der ligger i nærheden af hverandre, har man bedre forudsætninger for, end man har i Norge. Og det var akkurat det, som man valgte at gøre i Kalundborg. Og det var dengang verdens første sådan rigtige industrielle symbioser. Nu snakker vi mye om det med at genbruge, og jeg skal komme lidt ind på det, genbruge restvarme imellem forskellige bedrifter. Og det er jo et element i en symbiose. Men når vi snakker sådan modne symbioser, så ser vi jo virksomheder og netværk, som kobler sig sammen på kryds og tværs i forhold til brug af materiale, i forhold til brug af energi osv. Der er rundt 20 bedrifter i Kalundborg i dag, som er en integreret del af symbiosen. Og her er nævnt et par af de hjørnestensbedrifter, og hvordan de sammenhandler. Der er et raffinaderi, som blev købt af Equinor i dag, og de leverer overskudsvarme til fjernvarmenettet, både i Kalundborg by. Jeg skal vise et billede af byen om et øjeblik. Men de leverer fjernvarme eller overskudsvarme til fjernvarmeproduktion. Og der er også nu et projekt eller et tiltag, der går på at koble Kalundborg op imod det københavnske fjernvarmenet, som ligger cirka 100 km under. Så der begynder man at tænke på det her med at transportere varme, fordi at man har det i tilstrækkelig grad til rådighed her, og der er et efterspørgsel efter det i København. Så en af de største bedrifterne, der ligger i symbiosen, det er Novo Nordisk, en farmaceutisk virksomhed. I kender den kanskje. De producerer insulin, men også her de senere år producerer slankemedicin. Og der er blevet skrevet og sagt mye om Novo Nordisk, men en ting er jo sandt, og det er, at Danmarks BNP, bruttonationalprodukt, det svinger lidt med aktiekursen til Novo. Så det er altså en bedrift af en væsentlig størrelse. De bruger damp og procesvand fra kraftværket, Asnæs kraftværk, som i dag er ejet af Ørsted, og så leverer de biologisk procesaffald til et biogasanlæg, som så producerer biogas og gjødsel til landbruget. Så ligger der Ørsted, eller Asnæs kraftværk, som er ejet af Ørsted, som producerer elektricitet og fjernvarme, blandt andet baseret på biomasse, men også recirkulerer energistrømme og leverer damp og varme videre til Novo Nordisk. Og så er der en Gyproc, som producerer gipsplatter, gipsplatter til byggeindustrien. De brygger et restprodukt fra, når man renser røggasser, så kommer der et restprodukt fra røggasrensning, og det bliver der brugt ind i gipsplatteproduktion, så Gyproc har etableret en stor bedrift som en del af symbiosen, hvor man der aftager restprodukter fra rensning af røggasserne. Og så er der endelig en anden stor bedrift i Kalundborg Symbiose, også selve forsyningen, altså renseanlægget, hvor man renser spildevand fra industrien og fører det tilbage som procesvand. Og det betyder, at indtag af ferskvand, der ligger et vand i nærheden, hvor man tager ferskvand ind, men det reducerer ferskvandsforbruget betydeligt, når man kan rense spildevand og gøre det tilgængeligt for nogle af de andre store virksomheder. Nu er den kanskje ikke helt så tydelig den her, men den viser de forskellige strømme imellem bedrifterne, hvor at de blå linjer, det er udveksling af vand, de gule udveksling af energi i forskellig form, og den grønne er udveksling af materialer. Så her ser I lidt, hvor komplekst en symbiose egentlig er blevet opbygget nu. Og det er klart, da man etablerede Kalundborg Symbiose tilbage i starten af 70-tallet, der så den jo ikke sådan her ud.
Det her, det er jo et samarbejde i en næringspark, som har udviklet sig over mange, mange år, og hvor man jo vurderer, hvordan man lægger det godt til rette for nye typer virksomheder. Så man driver jo egen forskning og udvikling inden for symbiosen i forhold til, hvad er det for type nye bedrifter, vi kan tiltrække os fremadrettet. Hvor er det, vi har restprodukter, som kan være til gavn for andre typer produktion, og hvordan får vi dem da lukket til med en attraktiv business case. Så derfor har man også en egen bedrift, som faciliterer hele netværket. En accelerator eller en facilitator, om det her vil. Og den jobber vældig tæt med de forskellige virksomheder, etablerer de virksomheder, som er i symbiosen. Her er et luftfoto fra Kalundborg, hvor man ser, hvordan de ylike bedrifter er placeret ud, og så har man byen jo rundt som aftager. Så det er jo et steg, som har stået på, og man har jobbet og udviklet med i mange år. I forhold til at nå det stadie, man i dag er på. Klokken den tæller ned. Er det sådan, jeg skal forstå det? Ja, okay. Så skal jeg sætte fart. Ja, okay. Jeg troede, den talte op til 20, og så sagde jeg pludselig, okay, nej, det gør den vist ikke. Jeg fik bedre og bedre tid, som jeg stod her. Det var egentlig herligt. Regeringen satser jo hårdt på grøn vækst og industriparker i Danmark, og der er nu her for nyligt i år faktisk blevet udpeget 11 nye områder i forhold til at lægge til grund for grøn videre vækst. De er vist. Ja, okay, nu blev Danmarkskortet lidt. Der ligger altså Danmarkskort her bag. Det blev lidt usynligt på sliden der. Men de ligger rundt i hele landet. Og nu er Danmark jo ikke så frygtelig stort. Men man har været vældig opmærksom på at sprede de her industriparker rundt for netop at lægge til rette for lokal produktion og lokal næringsliv. Sådan at man også fastholder de steder i Danmark, hvor der kanskje er lidt mindre tyndt befolket, at der har man også gode industribedrifter, som kan være med til at drive lokalmiljøet frem. Undskyld? Ja, det er et godt spørgsmål. Den tager vi i paneldiskussionen senere, kan vi gøre det? Ja. Jeg skal ikke tage al teksten her, men et af de tiltag, som også er gjort fra den danske regerings side, det er gennem Erhvervsstyrelsen, altså en del af Næringsdepartementet, ministeriet, at etablere en one-stop shop i forhold til nye bedrifter, som skal ind og etablere sig, slik at man får en enkel indgang ind til myndighedsbehandling og eventuelle dispensationer. Der er jo masser af de her virksomheder, som skal etablere sig her, som kanskje er unge, ikke har et administrativt setup, der gør, at det er enkelt at forholde sig til regelsættet, som gælder. Så det at have en enkel indgang ind til myndighedsbehandling er noget af det, der er utrolig centralt, og noget af det, der er blevet lagt mye vægt på i Danmark. Ja. Et andet eksempel er oppe i Skive, som var en af de næringsparker, som også var vist ligger i den nordlige del af Jylland. Det er en lidt yngre industripark, en yngre industriel symbiose, hvor man blandt andet jo jobber med biogasproduktion. Man jobber sammen med det lokale landbrug, man brygger restprodukterne derfra og gør det om til gjødsel. Men også samtidig et område, hvor man driver på med forskning og udvikling. Og noget af det, der er lidt specielt, når man snakker næringsparker kontra industrielle symbioser, det er, at man må være vældig opmærksom på, hvad er det for virksomheder, man siger ja tak til. Og der kan jo nogle gange opstå en diskussion imellem kommuner, lokalpolitikere i forhold, de ønsker arbejdspladser etableret, men driver man industrielle symbioser, der er man jo nødt til at være vældig opmærksom på, at den bedrift, der ønsker sig ind, hvordan hænger det sammen med resten af det netværk, som er. Så der kan skabes nogle gode diskussioner rundt akkurat det tema er til. Ja, så har vi været mye inde på jeg havde heldigvis også 20 timer, og det kan jeg se, det tal det går igen, så det er jeg vældig fornøjet med, at det faktisk også står på mine slides. Og så skal jeg ikke gå så mye ind i det, men det er altså anselige mængder, 2/3 af det totale strømforbrug i Danmark, eller 2/3 af det strømforbrug, der bruges af norske husholdninger. Så ja,
ikke sagt så vældig mye mere om det. Så har vi snakket lidt om datacenter. Skyguards datacenter i Oslo har vi lavet alt detailed design på. Så det med at koble op på fjernvarmenettet der er noget, vi kender vældig godt til. Også de udfordringer, der giver med blandt andet at løfte temperaturen op, slik at vi egentlig får et effektivt system for akkurat det. Et andet eksempel på datacenter, det er Digiplex, eller STAC, som det hedder nu, som også er koblet på fjernvarmenettet i Oslo, kan levere varme til ca. 5.000 lejligheder. Og så er det jo ikke alle steder, at datacenter etableres, hvor det giver mening at gøre det, og der må man jo tænke lidt alternativt. Tine var på en af de tidligere slides også det med at bruge restvarme i væksthuse, plantning af tomater, avocado osv., eller svømmerhaller, som vi har set eksempler på her. Nu bliver jeg forvirret med tiden igen. Har jeg fået ekstra tid? Ja. Ja, for den blinkede lidt rødt før, nu står der 6 minutter, men det er godt. Ej, jeg skal nok skynde mig lidt. Ja. I kender flere af de eksempler, der er mange eksempler. Jeg synes, vi har fået nogle gode eksempler listet op i løbet af dagen så langt, hvordan man i Norge jobber med det her. Der tænker jeg, næste steg, det handler om, hvordan breder man det ud, sådan at man også udnytter mere end restvarme, men også begynder at se på materialstrømme. Og det har vi jo, ved jeg, der er mange gode eksempler på også. Så kunne jeg tænke mig lige vældig kort at tage den her figur med. Den stammer fra en EU-publikation, og den begynder at blive nogle år gammel fra 2020. Men her har man lavet sådan en skala i forhold til readiness level, altså hvor parat er man i forhold til en reel symbiose, og hvad er det for steg, man skal igennem, når man begynder at overveje den her type industriparker. Starter som regel med en rigtig god idé, men så må man jo igennem også at finde ud af, jamen, hvad er det for lokale ressourcer. Nærhed er naturligvis et vigtigt princip, som også er blevet lagt frem af flere her. Noget af det, der er vigtigt også, committe partnerne. Der er høj capex, altså det kræver store investeringer, og afkastet, det får man over mange år. Hvis der er politisk usikkerhed i forhold til, hvordan man regulerer netleje, eller kan tage sig betalt for strøm osv., jamen så er det naturligvis en risiko, som kommer ind i de vurderinger, og kanskje nogle gange kan spænde ben for en kommerciel produktion. Når man kommer igennem, jamen så får man jo etableret de her partnerskaber, som er her, altså resilient, altså bæredkraftige, robuste partnerskaber, som i sig selv jo begynder at udvikle og få egne idéer og tiltrække nye virksomheder. Nogle virksomheder opstår jo som spin-offs på de eksisterende. Så 3 lærdomme. Tydelige rammer, de skaber fart. Det er vigtigt for nogle af de her store hjørnestensbedrifter at erkende det her med, at man har et ansvar for også at skabe et bæredkraftigt lokalsamfund. Og igen, jeg synes, nu var jeg på besøg på Hydro i går, det var fantastisk at komme ind og se den aluminiumsproduktion, og hvordan det her i Årdal smitter af på lokalsamfundet til opvarmning af fodboldbaner og andet. Og så er spildvarme guld, rigtigt, yes. Når man kommer under et vist niveau, så bliver det kanskje mere til et affaldsprodukt, men vi har masser af varme at hente ud sammen med de andre strømme, som vi ser på. Yes. Så jeg tror, det var sidste ord for mig. Tak for mig. Nu blinker den røde op igen, så jeg skal beklage, at det tog lidt ekstra tid.